Hallo? Christian? Hej skat. Ja, hej det er mig. Husk nu vores aftale i aften. Ej, ved du hvad? Den er middag der med dine forældre. Den kan jeg simpelthen ikke nå at komme med til. Ej, ved du hvad? Jeg har simpelthen så travlt, og der er bare så mange papirer, jeg stadigvæk ikke har fået set igennem. Det går ikke. Det kan jeg altså ikke, skat. For helvede. Du lovede det. Det kan du simpelthen ikke være bekendt. Ja, men nej, ved du hvad? Det kan jeg ikke. Hvorfor forlader hun mig ikke bare? Christian, du er for svag. Kom nu ind i kampen. Vi skal ud og tjene penge. Du skal ikke sidde her og flippe. Hun tager for meget af din tid. Havde hun ikke været der, så havde du været afdelingsleder. Lige nu. Kongen på tronen. Kongen på tronen? Christian, det er jo dig, der er problemet. Kan du ikke se det? Hvad tror du grunden er til, at du er blevet fyret? Hvad med Line? Hun er ved at forlade dig. Jo, ja. Men Christian. Tænk nu på, at det er en tid, du har brugt på det pigebarn. Du kunne have været i Singapore lige nu. Og sidde med vicepræsidenten. Jeg kan ikke magte det længere. Nej, Christian. Du magter jo ikke engang at skifte dine strømper. Hvordan, Christian? Du magter det overhovedet ikke mere. Jeg synes, du skulle slå os ihjel. Christian, Line hun kommer hjem om 3 timer. Sådan der kan du ikke se ud, når du skal til møde. Helt ærligt. Du skal barbere dig, du skal stryge din skjort, du skal pudse sko, Christian. Det vigtigste af alt. Den her præsentation der, du skal lave til kunden. Du er overhovedet ikke gået i gang med den endnu. Kom nu i gang, Christian. Christian. Du er færdig. Det er slut. Det er over. Det er done. Du har ikke noget arbejde mere. Line, hun er på vej ud af døren. Christian, kom nu ind i kampen for helvede. Der er en 1,5 time tilbage, Christian. 1,5 time. Kom nu. Nu slår du os ihjel. Hvad med Line? Christian, der er 5 minutter, til Line kommer hjem. Få nu fingeren ud og kom i gang, altså. Christian, du tager kraftedeme og hænge kællingen med, du gør. Sagde det jo. 5 minutter, Christian. Nu er Line.